Hvorfor bruger du tid og penge på Google, hvis ikke du får nok kunder? I denne her video vil jeg vise dig, hvordan du får mange flere kunder fra internettet ved at gøre de helt rigtige ting på de rigtige tidspunkter. Mit navn er Christian Garholz, og jeg er indehaver af e-marketing, der i 13 år har hjulpet virksomheder med at få kunder fra internettet. Mange virksomhedsejere eller marketingansvarlige tror, at de ved, hvad deres potentielle kunder skriver på Google, når deres produkter eller serviceydelser skal sælges på internettet. Den her fejltagelse er årsag til hård konkurrence, masser af uudnyttede muligheder og middelmådige salgsresultater. For problemet er, at ingen har forudsætningerne for at udtale sig om, hvad der virker for lige netop dine produkter og serviceydelser. Ikke før det er testet. For at finde ud af, hvad der virker for dig, skal du kende dine konkurrenter og deres produkter. Finde ud af, hvor meget det koster at få en kunde. Vær klar over, at selvom dine produkter i sig selv er unikke, så skal de stadigvæk findes på søgeord, der kan være hård konkurrence på. Find ud af, hvilke søgeord du skal optimere op imod. Forstå, at hvis dine priser er for lave, tjener du ikke nok til at investere i ordentlig markedsføring. For hver dag, der går, skærper Google kravene til din og dine konkurrenters hjemmesider. Den her skærpelse har stor betydning, både for din hjemmesides placering i de almindelige gratis søgeresultater, og for hvor meget du skal betale for at annoncere med Googles annonceringssystem AdWords. Når vi hjælper en ny klient, er vores første skridt derfor altid at sikre os, at det CMS-system, der producerer HTML-koden til hjemmesiden, ikke forhindrer Google i at se hjemmesidens opbygningsstruktur og tekst. Hvis din hjemmeside er i orden, vil vi anbefale, at du starter op med Google AdWords. Grunden til det her er mange. Du kan hurtigt komme i gang med at sælge fra din hjemmeside. Vi kan finde frem til en stor del af de søgeord, folk skriver på Google for at finde lige netop dine produkter. Vi kan finde frem til, hvor effektivt hver enkelt søgeord er til at generere salg for dig. Vi kan finde ud af, hvor hård konkurrencen er på de enkelte søgeord. Vi kan hjælpe dig med at fokusere energien på de områder af din virksomhed, hvor det er nemmest for dig at tjene penge. Og vi kan finde ud af, hvad folk tænker på, når de skriver et bestemt søgeord. Med de besøgende og den viden, vi har fra Google AdWords, kan vi nu hjælpe dig til at udvikle landingssider, der får folk til at købe mange flere af dine produkter eller serviceydelser. Når du har fået konverteringsoptimeret din hjemmeside, er det nu endelig blevet en tid til søgemaskineoptimering. Og sjovt nok, så er en stor del af din søgemaskineoptimering allerede overstået. For nu sender vi jo allerede interesserede besøgende ind på dine landingssider. Landingssider, der har nøjagtigt den information, dine besøgende leder efter. Uanset om du begynder, eller om du har mange års erfaring og har brug for en sparringspartner i avanceret markedsføring, er du altid velkommen til at kontakte os. Vi er specialiseret os i at hjælpe virksomheder med Google AdWords, konverteringsoptimering, søgemaskineoptimering, salgstekster, online salgsvideoer, e-mail markedsføring og CMS-systemer, for vi har erfaret, at det er her langt de fleste virksomheder kan få mest igen for hver investeret krone. Hvis du mener, at vi kan hjælpe dig, så ring på 47 17 32 64 eller skriv en e-mail på info@emarketing.dk. Fortæl, hvilken del af din online markedsføring du kunne bruge lidt hjælp til.